Jeg har startet. Ja, men vi har det her. Ja, okay. Hvad tror I for vandstanden her til at gå? Hvad tror I for vandstanden her til at stige mest? Er det hvis jeg putter den her i direkte ned, eller hvis jeg putter den i bunden? Eller det her, det er en altså, hvornår den største? Nej, hvornår den vandstanden her stiger mest? For vand til stiger. Ja. Okay, ja. Vil I se, okay, skal vi lige se? Okay, her er den. Det har noget med varme og fyre. Det har nemlig også noget med lyd. Hvis jeg putter den i båden her, Ja. så stiger den mere. Og er der nogen af jer, der ved, hvorfor det kan være, at den stiger mere? Ja. Fordi koppen fylder mere end... Godt bud, men ja, det er en af tingene, men også så har vi det her med kraft. Der er jo tyngdekraft, og så er der tyngdekraft, det er jo det her med, at det gør, at vi kan stå og stemme på lige. Så man ikke også svæver. Og ligesom, hvis opdrift og tyngdekraft, det ligesom, den gør, at man ligger på bordet, sådan, altså, ikke tyngde rundt, det er tyngdekraften nede, så opdriften, det gør, at den ikke bare falder igennem, at den bliver liggende. Så det er opdriften. Det samme på min hånd. Tyngdekraften gør, at den kan blive liggende. Opdriften gør, at den ikke falder igennem. Og det samme sker hernede. Ja. En stillestående ting, som her, den har altid samlet kraft. Hvis altså tyngdekraft og opdrift, de skal sådan have sådan lige meget, altså sådan at det ligger på 0. Fordi hvis det nu var, at der var lidt mere opdrift, der var tyngdekraft, så ville det jo her. Så den har en sådan ting, der står stille, har altid samlet kraft. Ligesom på vores tegning. Der er lige meget opdrift og lige meget tyngdekraft. Og derfor gør den, at den kan blive liggende. Så når det er sådan, at den her den kun ligger hernede, så er tyngdekraften, der presser ned i vandet. Og så er det kun bunden, der ligesom har en opdrift. Det er forskel fra, hvis du ligger den her i koppen, og vandet selvfølgelig. Hvis du ligger den her i koppen, så er det også så er det vandet, og så er det vandet og båden, som alt sammen som er opdrift. Så der er mere opdrift her, end der er tyngdekraft. Og derfor derfor stiger vandet jo længere ned, hvor ligesom presser det. Så har vi sådan ekstra lille trickspørgsmål. Og det er... Hvis man nu har en heliumballon, eller ved I hvorfor en heliumballon den svæver her? Ja, hvorfor kan en heliumballon svæve? Fordi helium er lettere end... Fordi helium er lettere end luft. Ja, helium er lettere end luft. Men det er jo samme princip som her. Der flyder det her det er ballonen, og det her svæver den på luft. Ja, så der er opdrift til luft. Hvad tror jeg, der sker, hvis man tager en ballon med over månen? Der er ingen mulighed. Der er ingen luft. Der er ikke noget luft på månen overhovedet. Og her der er det jo luften, der holder den over. Så var det jo det færdigt. Ja, så vi luften, der holder den over. Ved I, hvordan den vil falde? En heliumballon på månen. Så den falder langsomt eller hurtigt. Er der ikke tyngdekraft? Det er der, men